Ja, så er vi kommet til SQL blok 3, hvor vi skal kigge lidt på, hvad vi kan lave med vores select-sætning. Altså select, det er, hvad kan vi se i vores tabel. Og vi springer over i dokumentet. Bum, det var der. Select. Som jeg skriver her, så er select altså noget, vi bruger, når vi skal have et udtræk fra en tabel. det får vi så ud i en resultatliste, som vi egentlig selv bestemmer, hvordan den skal, skal opbygges ud fra ens tabeller. Vi har været lidt inde på det før, men det er helt simple. Det er select stjerne, select all fra et eller andet tabel, øh, navn og så gå Så får vi alt indhold i en tabel. Ligesom her, alt hvad der er til ind. Det får vi. Og jeg kan da prøve at gå herover Vi prøver at lave et. Oh et helt nyt ny query, så bare sige select post den er altså postoplysninger nej select stjerne from post oplysninger go så får vi alt hvad der er i postoplysningstabellen Yes. Det er det helt simple, der kan bygges øh, lidt mere på. Her viser jeg egentlig, hvad skal man sige, den, den fulde skits af, hvad man, hvad man kan her i den. Altså, her har vi det, vi bruger nu, select og from. Udover det, så kan vi øh, putte noget where ind, altså noget betingelser for, øh, hvornår, øh, og hvad det, vi skal se. Øh, noget af eller nogle tekstbetingelser eller et eller andet på, hvad, hvad vi vil egentlig have i vores selektsætning. Så er der også noget her, som vi kommer til at kigge på senere, når vi laver nogle sammenknytninger af tabeller, altså noget group by, øh, having er, er alla where, men bare brugt i en anden sammenhæng, hvor vi har noget matematik og så i de her joints af tabeller. Og så er der noget order by, det er igen, når man knytter tabeller sammen. Hvad, det skal godt være, det de skal knyttes sammen, men øh, hvordan skal de sorteres? Der er så rigtig meget, og det kan I selvfølgelig også finde ind på V3 School. Øh, en anden ting, der er det er blandt andet sådan noget som Top og Top Presents, som øh, begrænser, hvor mange øh, hits vi vil have i vores tabel. Øh, her har vi den. Nu skal vi finde den rigtige. SQL Server, den ligger her. Select. Top. Og så et eller andet nummer, vil man have 10. De 10 første skriver man 10. Vil man have et eller andet procent, øh, så skriver man procent. Og så ud fra hvilken tabel. Eller hvilken navn det er. Der må være et eksempel hernede. Her viser de den første. Select. Top 2 fra Customers. Og det er så den her koste mig Her Jeg kan se Alfred og Anna som de første. Kører vi den lige af her. Der kommer de første to fra tabellen op. den anden det var procent. Man vil have de første 50 procent. Har vi kørt den? Ja, der er en del. Men det er altså de første 50 procent, vi får vist på den her måde. Rimelig simpelt stadigvæk, hvad vi får at se her. Vi springer lige tilbage. Ja. Så er der en, der hedder Distinct, som kan lave en visning, hvor vi sorterer dubletter fra. Øhm, her er eksemplet, at vi vil godt øh, have en øh, udlæsning, hvor vi viser byer fra customer tabellen og vi har en distinct på Cities, det vil sige, at vi får kun vist, selvom der bor 5.000 i Aarhus C, jamen, så får vi kun vist Aarhus C én gang. På den måde kan man jo lave et udtræk, hvor man ligesom får et overblik over, jamen, hvilke byer er involveret. Og her er de så vist 69 records, alle de byer, der indgår i tabellen. Selvom der er nogen, der går igen, så får vi dem kun lige vist én gang her. Det kan give et overblik over, hvad man bruger i tabellen, hvad der er indholdt. Yes. Så er der noget, der hedder AS. Det, øh, det står egentlig for alias. Øh, og er noget, man kan bruge til at lave en præsentation af nogle data. Det kan være data, der allerede er der. Det kan være sammentræk af kolonner. Det kan være noget matematik, altså et resultat, regneresultat. Øh, noget, man altid kan knokle på. Øh, sin selects, hvis man ønsker at have noget mere visning, end det, der er i tabellerne. Vi prøver at tage et eksempel her. Igen vores customer tabel, som vi havde at gøre med lige før. Der laver den her en select. Det vil godt have, at man har en kolonne, der hedder customer name. Så kommer der et komma. Og så begynder de med et plus her, hvor de siger, at adresse, det er jo altså gaden, og plus, og så kommer der apostrof, det er sådan bare tekst, altså kommer et mellemrum. Adresse plus city, igen kommer et mellemrum. Øh, og postnummer og land, og så skriver de her, det skal præsenteres as address. Og det er altså lige meget, det, det har ikke noget at gøre med, at der står address her. Det viser bare, at alle de her adresses, by, postnummer og land, det skal præsenteres i en kolonne as address. Der kan lige så godt stå øh, adresse. Det kan jeg så skrive her. Så kører vi den. Så kan I se det. Så får vi en, der hedder Customer Name. Og så får vi her en kolonne, der hedder Address I. Hvor de her ting står i. Adresse, by, postnummer og land. Så får man altså en præsenteret et samtræk øh, her. I stedet for at have kolonnerne, hvor der står Customer Name adresse, postnummer, by, land, får man det præsenteret sådan her. Yes, meget nyttigt. Så ligger der forskellige andre funktioner, blandt andet noget data funktioner, øh, hvor man kan lave nogle forskellige beregninger på øh, det udtræk, man man vil have. For eksempel her en average af en øh, kolonne. kan vi prøve at gå over i vores script her, og vi siger, select all fra postoplysninger, så kan vi vælge at sige select average, og så har vi noget postnummer, hvis vi kigger hernede. Vi vil godt se, gennemsnitspostnummeret giver på ingen måde mening, lige her. Men det kunne du gøre andre steder. Nu laver vi altså en select, hvor vi gerne vil have vist vores average postnummer fra postoplysningstabellen. Og så ser vi, hvad vi får ud af det. Det gør vi her. Så får vi egentlig bare vist, jamen hvad er gennemsnitspostnummeret? Det er 8190. Ja, det kan vi ikke bruge til så meget, men vi kan bruge funktionen i andre sammenhænge. Måske en gennemsnitlig cyklustid eller et eller andet, eller hvad ved jeg. Yes, der er lidt forskellige. Nogle af dem kan man faktisk ikke bruge i SQL. Men er til f.eks. First og Last ved jeg ikke, man ikke kan bruge. Men Count og så videre kan man godt bruge. Der ligger altså en masse muligheder herinde. Og igen kommer det til. Øh, så altså man kan selvfølgelig bruge plus-minus gange brygger, procent videre. Der kommer også en masse string functions, altså noget man kan gøre med noget tekst. Øhm, konvertere, store til små bogstaver, returnere et eller andet antal tegn øh, i tekstfelt, fjerne blanke felter, kan bruges, hvis man skal sætte noget sammen, replace, alt muligt, kan man manipulere med teksten på den der, og der ligger flere funktioner herinde, som I måske får brug for. Øh, uh, left right, left alt, man kan rigtig meget. Øhm. Um, her kan man ligesom analysere noget tekst, resonere længden, gå ind i midten af en tekst, og så videre, og så videre, og så videre. Der er rigtig meget. Det var... Det var. Det samme med data, eller dato funktioner, hvor man kan gå ind og lave en masse med at lægge noget dato til, beregne på dato og, og, så videre og så videre. her øh, få den dato, der er nu og så videre. Lidt mere her. Igen, Hvad skriver den her inden. Flere data eller date øh, funktioner. Simpelthen til at gå ind og bare nogle tider osv. Og, yes. og så er der opgaver. Det var det.